Vi har den påstand, at f af x er lige med kvadratroden af x, som svarer til f mærke af x, som er lige med 2 kvadratrødder af x0. Og for at bevise det, tager vi delta y, som er forskellen i y-værdierne, divideret med delta x, som svarer til f af x0 plus h minus f af x0 divideret med x0 plus h minus x0. Når vi så indsætter vores funktionsværdi, som er kvadratroden af x, i denne her formel her, så forsvinder f og parenteserne, og tilbage er der x, eller kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0. Og nede i nævneren, der vil x0 minus x0 gå op med hinanden, og tilbage har vi kun h. Her har vi så vores a-led og vores b-led. Nu skal vi bruge kvadratsætning nummer 3. Som lyder, at summen af a plus b gange med differencen af a og b svarer til a i anden minus b i anden. Og når vi så skal indsætte det i vores, eller sætte det ind sådan i vores formel, vi har heroppe, kan vi se, at vi har det her led her, i det, at det er minus, der adskiller vores a og b-led. Altså skal vi have sat summen af a og b ind. Og det gør vi ved, at vi siger kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0, sammen med en parentes, da det er det her led her. Og det ganger vi med det led, som vi har i forvejen, som hedder x0 plus h minus kvadratroden af x0. Og i det vi ganger med noget, der skal bruge brøkregnereglerne, så i det vi ganger med noget op i tælleren, skal vi gøre det samme i nævneren. Altså det kommer til at stå h gange kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Sådan her. Og i det, altså det skal jo så give, at a anden minus b anden. Så vi kan skrive lige med kvadratroden af x0 plus h i anden minus vores b-led, kvadratroden af x0 i anden, og vi har stadig sammen led nede i nævneren. Så h gange kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Og da kvadratrødder og potenser er det modsatte af hinanden, vil både kvadratroden og potensen forsvinde, og tilbage har vi x0 plus h minus x0. Og det samme står stadig hernede i nævneren. Der er ikke sket nogen forandring der. Sådan der. Hvis vi starter med tælleren, så vil x0 minus x0 ophæve hinanden, og tilbage har vi kun h. Og h divideret med h, det er bare 1, så her står der 1. Og den dividerer vi med. Altså så de her to her væk. Tilbage er der jo så kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Vi ved så, at h går mod 0, og derfor en meget, meget lille størrelse. Altså vil det her h ikke komme til at betyde noget, så det kan vi bare strege. Så tilbage der vil der stå, at 1 divideret med kvadratroden af x0 plus kvadratroden af x0, som også, når vi så samler vores værdier her, reducerer udtrykket, så svarer det til 1 over 2 kvadratrødder af x0, som også svarer til vores påstand heroppe. Altså må beviset være korrekt.